Sådan. Skal vi tage den ud på asfalten her igen? Tag den herud. Tag den herud, hvor der er masser af plads, du kan køre på. Og kør den ud. Anden vej, ja. Sådan der, ja. Hvad siger du? Jeg ser en masse ude. Ja. Den er vild, den der. Kørte lige ind i dig der. Hva? Den kørte jo lige ind i dig jo. Hey, pas på vand, pas på vand, lille skat. Det kan det ikke lide. Stop. Så kan du ikke. Ja, den er super fin, den der. Pas på. Ej, ikke vand. Stop, Victor. Stop lige der. Vi tager den lige ud igen. Bare tager den lige ud igen. Ikke kør, vel? Ikke kør, når faren holder den. Sådan er jeg. Så. Den er fin. Det kan du godt lide det der, hva'? Er det sjovt? Hvor lille skat? Kan du sige, det er en fjernstyret bil? Er der ikke mere strøm på nu? Ja. Jeg tror, det er, for den skal lades op. Ja, for den har sådan nogle batterier, lille skat. Når de først går ud, så går de bare helt ud, lige med det samme. For han tror, det er slut. Vi ser. Ja. Kan den lidt igen. Det er ikke lang tid. Ja, vel. Og vi er heldige, hva'? Men den er ved at være tom for strøm, lille skat. Lige om lidt, så gider den ikke mere. Vel? Men den er sjov, synes du ikke det? Hva? Ja, det er jo kanon dygtig. Den kører bare i græsset, den der. Den kører over det hele. Henter du den? Kanon det der. Skal den ind og have strøm nu så? Virker den stadigvæk? Nej, den skal ind og have strøm. Den skal ind og have strøm, der. Skal jeg bære den ind? Okay. Det var hyggeligt, synes du ikke det? Jeg synes også, det var rigtig hyggeligt. Men nu giver vi den noget strøm, så kan vi komme, så kan den køre igen. Får den noget strøm, så kan den køre igen, ikke? Sådan.
Lige smil til kameraet. Min kamera, din nye. Hej, hej. Hej hej.